Hvad skal du være, når du bliver stor? Det spørger jeg min tissemand om hver morgen. Hold nu kæft, idiot. Der er jo ikke noget græs i Afrika. Det er der da. Emma, jeg vil gerne flikke din endetarm. Du ringer bare. Muslimerne lærer aldrig at lære dansk. Jeg har lyst til at hælde milkshake ud over den røv. Hvem har lyst til det? Centrasvisisterne nu til Taliban. Det er helt normalt at være misundelig på sin fars bryster. En dame med en dealer. Føj for Zlatan. Luk fissen, hvor der sgu da altid løsningen. Hvis bare Vladimir Putin bomber muslimer uden noget og hensyn, så er han ok. Hvorfor i alverden skal man betale skat? Er det ikke så sådan, at verden hænger sammen? Lige præcis. Hvor gammel er du? 11.